Man kan sige, at vores tilgang til at give vores rådgivning på alle mulige risici i den her måde, det er, vi når vi taler tyverisici, vil jeg mærke, det er at sige, vi har ligesom, man kender det fra brandtrekanten, hvor der skal være noget, der er brandbart, og der skal være noget ilt, og der skal være noget varme. Hvis de 3 ting de er til stede, så kan vi kreere ilt, og hvis man skal slukke ilden, så skal man fjerne en af de 3 ting. Det er jo enten man hælder vand på, så får man jo reduceret varmen, eller man dækker væk, så der ikke kommer ilt til, så går ilden også ud. Det samme har vi lavet på en tyveritrekant. Så vi mener, at der er 3 elementer, der skal være til stede, for at tyven kan fuldføre sit forhævne. Og det ene af de ting her, det er jo en motivation. Det er en motivation til at gøre noget. Og motivationen, den kan jo være, at tyven kommer gående på gaden ved siden af bygningen, og kigger lige ind ad vinduet, og så står der den sidste nye Mac-computer lige indenfor. Og tyven har faktisk ikke rigtig tænkt over, at vedkommende havde brug for sådan en Mac-computer, men det får man lige motivation til nu. Og så baller man ruden, det er jo ikke det store problem, og så tager man den her Mac-computer, og så går man derfra. Så det er jo den ene side af den. Hvis man kan fjerne det, hvad med at sætte Mac-computeren lige der, jamen så får de ikke den motivation. Men er det en professionel tyv, som har fået bestilling på et stort maleri, og vedkommende får 1 million for at gøre det, jamen så er det jo en helt anden slags. Så er det en helt anden motivation netop, der skal til, eller vi skal forsøge at slå i stykker, for at vedkommende ikke lykkes med den her. Den anden, det er så kompetencen. Den andet ben på det her, det er så kompetencen. Jamen den kompetence, som tyven skal have. Den første tyv, der bare skal balle ruden for at tage Mac-computeren, jamen der ved vi godt, det er ikke så meget kompetence, der skal til det, for at komme ind. Så det matcher meget godt sammen. Men er det den tyv, der skal ind og stjæle det her dyre maleri, og skal igennem alle mulige typer af sikkerhedsføler og alarmsystemer og alt muligt andet, objektsikring og hvad pokker der måtte være for at komme ind til det her, så kræver det nok en hel del kompetence i den anden ende. Så den kan også være svær at, ligesom at styre på. Så har vi den sidste pind tilbage, det er tiden, som de har til rådighed. Og det vil sige, at ham, der bare baller ruden, er jo og tager computeren, om der er nogen inde i bygningen, det er sådan set ligegyldigt, vedkommende er væk, inden de når at reagere, og vedkommende, der skal ind og hente maleriet, skal bruge rigtig lang tid til det her. Så hvis vi skal hindre dem i at gøre noget som helst på den her, så skal vi sørge for, at fra det øjeblik tyven erkender med sig selv, at tyveriet er i gang, og så til de siger, at det her det går alligevel ikke. Den tid, den skal vi have slået i stykker. Og hvis vi nu bare kommer med et gæt og siger, at hvert indbrud, det tager nok 7 minutter, så det vil sige, at vi skal holde dem ude af bygningen, eller holde dem væk fra det, de har tænkt på, i 7 minutter. Det kan vi gøre ved at sætte hegn op langt væk fra bygningen, sådan at når de kravler over et hegn derude, så går der en alarm, og så tager det mindst 7 minutter at løbe ind til bygningen. Så er der ikke nogen tyve, der vil løbe derind for at skal tilbage igen. Den går ikke, så har vi allerede taget den væk. Men de fleste bygninger, de er ikke så sådan ud. Det er jo ikke sådan, at vi lige kan lave sådan en udvendig sikring. Men vi har en flot bygning. Der har været en arkitekt indover. Den ligger midt i byen. Den ser rigtig lige ud til gaden, og den skal se sådan ud. Jamen, så er det jo her, at et opkald til Nordic Glass Security, eller sige på, så vi har lige en lille opgave, vi skal have løst her. Fordi ved at sætte det her 3M-film på ruden, jamen så hindrer vi simpelthen tyven i at komme igennem. De kommer simpelthen ikke ind igennem den her rude. Og derfor har vi taget deres tid med det samme.